Navi er en babyalarm, som sender til din smartphone, til enten en Android eller en iPhone. Den store udfordring var at få den rækkevidde, der skulle til, for at den kunne via Bluetooth kunne bruges som babyalarm. Vi havde en idé om, at det kunne lade sig gøre rent teoretisk, men da vi var ude og holde møder med ingeniører, så sagde de, nej, det kan ikke lade sig gøre, den kan kun sende 10 meter. Og det vidste vi, at det kunne man få mere end de 10 meter. Så det endte faktisk med, at vi gik ud på en mark og købte en masse udstyr selv, og så måtte vi ellers bare selv teste, og fandt ud af, at vi faktisk kunne få på det tidspunkt 200 meter, og så har vi faktisk fået 340 nu. Der er ambitioner på omkring produktet. Vi vil gerne have flere produkter. Vi vil gerne have produktlinje inden for det her. Også inden for babyuniverset af babyalarmer, og gøre det endnu bedre. Og så er der også en stor ambition om at komme ud over Europa. Vi vil gerne tage Europa, men så vil vi også gerne til USA. Vi vil gerne overvise, at vi gør noget rigtig, rigtig godt herover. Det er ikke nogen hemmelighed, at i Navi gør vi meget ud af at være tæt på vores brugere. Og vi kan godt lide at give den bedste service og hele tiden følge op og være der. Og det er rigtig vigtigt for os at have den her kontakt. At så slippe den i en grad nu, når det kommer på finsk og russisk, og vi slet ikke kan følge med. At så bliver vi nødt til at have nogle medarbejdere inde, som ligesom kan have den passion, vi har. Måske ikke lige så stor, men i hvert fald have forståelsen for det, og hvad det, vi gerne vil, for at følge det op, og det bliver vi simpelthen nødt til. Men man giver slip på noget af det rundt omkring. Og det, det er nok hårdt. Det er lidt hårdt. Det, der gør os til vågehals, er jo, at man prøver at gå ud og udfordre et marked, der ikke ændrer sig de sidste 15 år, domineret af nogle store spillere og en tendens i mødergrupper til at blive ved med at anbefale de samme produkter, at det kan være svært for folk udefra at komme ind. Vi er jo ikke en gadget, vi er en babyalarm. Og det tror jeg, at tage det spring fra, at man bevæger sig for noget, der skal ligge ude i en eller anden sjov gadgetbutik, og så til at kunne ligge nede i nede i en babybutik blandt store brands som Philips og konkurrerer på lige fod omkring, at man kan stole på det her. For det er det sidste ende, det er jo et sikkerhedsprodukt, og der ligger meget tillid til et brand, og der ligger meget tillid til et produkt også. At komme ud med noget 100%, det er nok det, vi er rigtig gode til. Ja. Vi går ikke på kompromis.